Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. Vi fortsætter vores spændende rundvisning her på Ulbjerg Traktormuseum, hvor Hans Nielsen viser os rundt. Og vi har allerede hørt om de ældste traktorer, og vi sluttede faktisk ved Masse Ferguson, og dem starter vi ved igen. Ja, og så er vi jo så stadig ved den grå Ferguson. Den, der står her, det er den ældste, vi har. Den har nummer 3800 og et eller andet. Og den er med en amerikansk kontinentalmotor. Det havde de først. Senere. Og hvad er der specielt ved den motor, for eksempel? Der er jo flest med den, der hedder Standard. Det er jo en engelsk byggemotor fra Standard bilfabrikken i Coventry, hvor Ferguson også havde fabrikken. Så de kom fra samme by. Så det er det, de efterfølgende har. Den der, det er så en af dem. Huset, det sidder på, det var en, der tilfældigt kom forbi og spurgte, om vi ville have sådan et hus. Jamen, det kunne vi ikke, og den passede til en grå Ferguson, så blev det sat der. Det er et, den er kørt med. For i sidste program, der så vi en masse traktorer, men ingen havde førerhus eller værn. Eller, vil du fortælle lidt om, hvornår kom det, at man fik sådan en kalot på sin traktor? Ja, altså, der var jo mange, der havde, for det er sådan en 50'er type. Og det er absolut ikke styrstikker. Det er rent hjemmebygget, men det kunne tage lidt regn og blæst, ja, og selv vinduesvisker har de på. Det kunne det, ja. Men den er med hånd. Ja, men den er der. Ja, det er i sådan et vejr som i dag, der ville det være godt. Men 1. maj 1967, der skulle der være førerværen på traktoren, som det hed. Altså en styrtikkebøjle. Så kunne man så selv, om man ville have belædning på, så man kunne sidde i læ for vinden. Og det var et lovkrav? Det var lovkrav, ja, på nye traktorer. Og fordi der var sket mange arbejdsulykker? Ja, der var jo mange, der væltede med traktoren. Det var så også det der med landmænden, om de var vant til at køre, eller de var vant til hesten, så der skete nok også noget på grund af det. De havde, og huller og sten. De havde den rutine i at køre. Hesten, der gik man lige så stille. Man skulle også til at holde øje bagud på redskaberne, hvor før havde man hesten og ploven foran sig. Ja. Nu skulle man hele tiden vende bagud, mens du samtidig kørte fremad. Så. Ja. Men der kom så værn som et krav, og det sørgede man for at få på. Så har vi en dieseludgave af den grå Ferguson her. En 4-cylinder diesel, og det er også en standardmotor, der er i den. Hvor meget hest er der på sådan noget? Den har 25. Den har lidt mindre end den derovre, 31. Og det var det, der var behov for? Ja, det kunne fint altså, det blev ingen succes med den dieselmotor der. Det var vanskeligt at starte. Nå. Men der var jo nogen, der efterspurgte diesel. Ja. Men det var trækkraft nok. Altså nogle gange skulle man jo både have tunge redskaber, man skulle vel også kunne køre med vogne og med kreaturer og sådan noget. Ja. Det dækkede det, der var behov for. Ja, det var det, der var behov dengang. Så når vi kommer frem til 1956, så skulle den jo fornyes lidt. Så derfor har den der. Den skulle være guldfarve, men den er nærmest blevet en kobberfarve, nu den har stået i 25 år. Ja, emblemet var i guld. De farver, den havde den fra september 56 til udgangen af 57. Åh, ja, men det ser der foran. Da den var helt ny, der så det helt gylden ud der med jul. Ja, for det er den farve her. Ja. Det var det, den skulle have. Det er den originale farve. Det var da lidt af en omvæltning fra det grå, og så blev forgyldt næsten. Ja.
Og det er så den model, der fortsat som Massey Ferguson 35. Ja, og det må vi lige have igen. Det er ikke de samme model. For nye seer. Og så blev den i rød og grå. Ja. Hvor og hvornår er det præcis, det skifter fra Ferguson til Massey Ferguson? Altså, de blev sluttet sammen i 1953. Og så fra 1. januar 58, der blev det til Massey Ferguson. Og det var man enige om, at det var et navn, der... Ja, og så skal vi lige hen til de her to Massey Harris. Så det var jo det, der blev sluttet sammen. Massey Harris og så Ferguson. Ja, og de droppede deres Harris, så de fik masser med. Ja, ja. Den her, den er bygget i Canada. Ja. Og den er så kommet her til Danmark på Marshall Hjælp. Det kommer vi til senere. Men den størrelse traktor, den var der ingen brug for i Canada. Men det var i Europa. Så lavede de jo en fabrik i Frankrig, hvor de byggede den der. Og den er med en fransk Simca-motor. Men den er jo noget klein i forhold både i dæk og... Det er den, ja. Det er en pony. Ja, det vil man sige. Ja, men det, når den det, vokser, det er navn, det havde den, ja. Den hed pony, ja. Men den blev aldrig til en hest. Nej. Men hestekræfter havde den alligevel. Ja, ja, den havde... Og hvor mange... Den havde 15 heste. 15 heste. Og når du siger, at der ikke var brug for den i Canada, var det fordi, der var meget større vidder og meget større marker, der var simpelthen ikke behov for sådan en lille træk? Ja, altså, de havde større modeller også. Okay. Og der kom også nogle af dem til Danmark på Marshall Hjælp. Er der så ellers noget forskel på, hvad den kan nu, sagde du før, med hvordan man kunne løfte plov og så videre? Er der noget af den? Det er med håndlift. Det er håndlift. Det der håndtag, det skal man bruge musklerne. Men I kunne også få os med hydraulisk, men det er jo så ekstra udstyr. Alting er dyrere, jo mere det kan, ja, så. Ja. Men den ser lidt spinkel ud, både ja, i... Ja, det er den. Ja. Men den har alligevel kørt her på egnen også. Ja, dem er der kørt mange af, de franske. Ja. Dem er der kørt mange af, de mindre landbrug. Ja. Men man bliver så enig, der må være holdt møder, at man så bliver enig om at slå de to, at det kunne gavne begge firmaer, at man bliver slået sammen. For Massey Harris, det er jo så mest høstmaskiner alligevel. Traktoren, det var en mindre ting inden for det. Så der kunne de så få begge fordele ved at lave til et firma. Så der var gavn af det. Ja. Så lad os se, hvad unge de fik ud af det, når de nu slog sig sammen, de to gamle. Og så har vi lige et enkelt med Massey Ferguson-navn på. Og den er stor og flot. Ja, hold nu op. Og der ser man rigtig navnet, Massey Ferguson. Den er så fra den næste serie, det der hedder 100-serien. Og den kom i slutningen af 1964. Hold da op, der var... Og den her, den er fra 1967. Det er den nye traktor, vi har. Der må have stået mange små drenge og drømt om sådan en der. Ja, det er... Også når I nogle gange får gæster herude, må der også være nogen, der kan huske, at de selv var børn og tænkte, tænk så, hvis vi nogensinde fik sådan en. Ja. Men den ville jo sagtens kunne køre i dag. Altså. Det kan den. Den er startklar. Ja, og så står den her. Ja. Men I har alligevel fået lov at få den med på museet. Ja, for det var en, der har arvet den, som der gerne ville have den udstillet. Ja, men det må I også være rigtigt. Så den der historie på, den er tilhørt hans far. Ja, det må være dejligt for jer, at I også har sådan en ny traktor der. Ja. Så. Hvordan har firmaet det i dag? Altså, de er da godt med på verdensplan. Der er stadig Massey Ferguson at købe. Og. Men det er så i det firma, der hedder Alco, Alice Cleaner Company, der er det. Og de ejer også Valtra i Finland, og de ejer Fendt i Tyskland. Og så ejer de også noget mere over i USA. Blev det en meget populær traktor i Danmark? Det gjorde det, ja. Især den mindre model, der hedder 135. Og så på det tidspunkt kom de også i større modeller. Så når man havde haft sin grå Ferguson, så var det sådan en, man ønskede, tror du, at gå over til? Meget må vel også være det samme, at man kender traktoren, hvordan den er? Eller? Ja, det var jo så 135, hvis den skulle afløse en grå Ferguson. Det var 135, ja. Så den her, det er et ekstra flot. Den der, det er jo en traktor med cirka 60 hestekræfter. Ja. Så... Men det var så Ferguson og Massey Ferguson, vi fik på listen her. Hvor vil du nu tage os hen i verden? Og så kan vi lige tage David Brown, nu det er jo et engelsk mærke, som der også er ophørt for mange år siden. Så vi tager lige en tur til England. Ja.
Jamen, vi har jo sådan en plakat her. Og der er det, der startede med, der er Brognstraks, og det er jo det der færgelsen samarbejde. Lige lidt tynd og spinkel ser den ud, ja, men den har jo været fantastisk, da den først kom. Ja, for David Braun, det er jo en gearfabrik oprindeligt, og han laver gear til spinnerimaskiner og den slags. Okay. Men altså, de begyndte at lave traktorer i 1936 sammen med dem med Ferguson. Og så, da de blev uenige, så fortsatte David Braun, ja. Men han var jo så fornuftig og lade være med at bruge Fergusons livssystem. Så han ville ikke have en sag på halsen? Nej. Og der er hjulene jo jernhjul der. Det er de på den der første avis der. Men altså, der var gummihjul inde på markedet dengang. Fra 1929 cirka, der kunne man få traktorer med gummihjul. Det må også have været en hel revolution næsten. Ja, ja, det var det. Men altså, da Braun startede lige efter Ferguson var rejst over til Henry Ford. Og den ældste, vi har, den er så godt nok fra efter 2. verdenskrig, fra 1947. Det var en model, der blev ret populær i Danmark. Cropmaster. Cropmaster. Ja. Den ser jo helt anderledes ud. Den er sideforskudt. Ja. Der sidder man over i den ene side. Men hele... Og pedalerne er sideforskudt. Hvorfor vælger man det? Det var jo for, at man havde udsyn til... Ja. Så du kunne se på dine redskab. Ja. Den har jo ligesom også sådan en hel rand op foran sig. Ja, er det for at beskytte imod... Det er en beskyttelsesskærm for hver lige. Og der kunne få sådan en fragt til at knappe på, så man kunne sidde bare med hovedet oven nu. Det var de engelske gentlemans der. De havde hele... Men det var vel dejligt nok, man ikke blev sølet helt til imod, hvis det var dårligt vejr. Ja, jamen altså, det er jo udmærket. Men så den efterfølgende, der er de alligevel fjernet det. Ja. Der har vi den der, det er sådan en dieseludgave. De starter ret tidligt med dieselmotorer, og de laver selv dieselmotoren. Ja. Den her kunne også fås med dieselmotor. Hvor stor blev David Braun så i Danmark? Altså nu kender vi jo Ferguson rigtig mange og har set den mange steder. Hvor stor plads fik den på? I nogle områder var det ret godt repræsenteret. Det er jo igen det der med, hvor dygtige forhandlerne de var til at snakke for deres ting. Så det er det, der er altafgørende? Ja, det betyder en del. Og så vel også rygtet lidt om, hvad... Ja, ja. Men det er nogle af de ældste af deres, som I har. Ja, for den er fra 47, så kommer vi frem til 53. Der kommer den model. Og den her, den er så fra 62. Man kan jo se, at de har alligevel sket en del også med fronten og... Ja. Og så i 1965, der blev de hvide. Nå, hvid? Ja. Var det en smart farve? Nej, det kan man jo så diskutere. Men, men det kørte de altså med ind til. Ja, altså David Braun blev jo solgt i 1972 til Case, amerikansk firma. Ja. Og så kørte de videre med begge navne op i 80'erne. Så det valgte de og ikke? Og så kom International Harvester jo med også. Nå. Og det er en længere historie, det der. Men i hvert fald, de blev selv ved ind til, var det 67? Ja, 72. 72. Ja, for der var David Braun ved at blive en gammel mand. Ja. Altså han var så tredje generation David Braun. Så det har meget med den, der sidder der, ligesom med Ford og sådan noget, altså at det er dem selv, der har ført firmaet op, og det havde han jo så også. Ja. Var han selv med til salget også, eller sammenlægningen? Ja, det har han jo da været, for han kan ikke engang huske, når han døde. Men altså, han var jo også bilfabrikant. Nå. Ja. Aston Martin-bilen. Han havde fabrikken der fra 1947 til 1972. Ja, meget sjovt med de paralleller, du drager her. Så er det A.P. Møller, der laver traktor, og så er det Aston Martin-manden, der også laver traktor. Så. Ja, så. Altså, det var jeg. Traktormanden, der lavede biler. Ja, traktormanden, der lavede biler i det her. Han så den bilfabrik, der var til salg, for den havde altså skiftet af en hel del gange. Så købte han den. Ja, så det kan være, det der, hans energi også er gået lidt over, og så har han... Og Aston Martin-bileren, de har jo for nogle modeller stadig det der DB i deres betegnelse. Og det står altså for David Braun. Sikke meget, vi lærer her, Hans. Det er rigtig godt, du tager os ind i. Det vil man nok ikke lige have gættet på, at det hørte sammen. Jo, det gør det. Og den røde her, var det stadigvæk også en af? Ja, det er jo David Braun, og det er jo en fra samme serie som den der hen. Den her, den har de rigtig for i jul. Nå.
Det er derfor, den der anseler var ud. Ja, så de var lidt højere. Ja. Men det var så de engelske. Og så ved jeg her, så der vil du vise os nogle svenske, vores broderland. Så kan vi så tage dem. Og det jamen skal vi op til det ældste. Det står godt nok helt deroppe. Det men, skal vi da. Men, du har lovet os, vi må få det hele med, når ja, vi nu er på. Ja, det skal vi også have. Det er sådan den ældste, vi har af de svenske. Den er fra 1944, og det er en Munktels. Fabrikken hed godt nok Bolinder Munktel. De to fabrikker blev slået sammen i 1932. Men den er lidt speciel, for det er en blødehovedmotor, der er i den. Og fortæl lidt om det. Som der skal varmes med den der blæselamp-lignende brænder, for at den kan starte. Så det var ikke en af de letteste at få startet? Nej, og det er en totakter. Ja. Ligesom en knallert. Ja. Så hvor meget kunne den trække? Jamen altså, det er en stærk traktor. Den har jo cirka 40 hestekræfter. Og det er ved lave motoromdrejninger. Hold nu op. Altså umiddelbart, så kunne det næsten lige en helt lille lokomotiv, firkantet og skorsten. Ja, det er... Men man kan jo ikke, når man ser den anden, også blive nødt... Du bliver nødt til at fortælle noget om din hjul. Ja, ved jernhjul, de er jo billigere end gummihjul. Men der kunne jo også være steder, hvor det var nødvendigt at have, for at kunne trække igennem. Ja. Hvorfor I så blandt sådan andet har Hedeselskabet brugt den model, ja, der. Fint. Hvor har I fået sådan en på det her museet, sådan en stor svensk traktor? Jamen, det er så en traktorforhandler, der er jeg af. Så han er fået... I byt med noget, ja, måske? Ja, det. Men det må også være sjovt at have sådan en her, som er helt anderledes end dem, du har vist indtil ja, nu. Det er... Men det er den ældste af de svenske. Det er den ældste af dem, ja. Så skal vi godt nok have en... Vi tager dig tilbage, turen. Vi skal i den anden række vi tager til Sverige igen. Og komme til den næste grønne, vi har. Hans, vi fortsætter her med de svenske traktorer. Og nu har du taget os op til nogen, der er lidt nyere end den, vi så dernede. Ja, det er sådan en Bolinder Munktel, stor BAB for. Altså, Volvo har købt fabrikken i 1950, men de kører stadig med hver deres forhandler og hver deres farve. For det er Volvo er rød, den her grøn. Det er selvfølgelig en konkurrent til en grå farve, sådan den her. Ja. Er det samme prisklasse og trækkraft? Det er cirka det samme, ja. Den har sådan en Volvo bilmotor, den her. Det er så kun 1,4 liter, hvor Ferguson, den havde jeg godt 2 liter, så Ferguson havde jeg altså lidt mere trækkraft end den her. Men en Volvo-motor? Ja, det er det. Og så kan vi så gå op til den næste. Så er vi over i de røde. Det er næsten den samme. Den er bare lidt nyere, og den hedder så Krabat, den her. Krabat, ja. Og den får så en Volvo B16 motor, hvor den anden den havde en B14. Så det var så den har lidt flere hestekræfter. Var der andre ting, de havde forbedret ved den så? Kun de allersidst. De fik gear mere, så de havde 5 fremadgående gear.
Og den der havde fire fremadgående. Var en af de første, der havde fem gear så, eller var det? Nej, det kunne godt være. Altså, de tyske traktorer, der var nogle af dem, der havde mange gear. Og David Brown havde jo også seks gear ret tidligt. Det var så med to gearstænger. Men David Brown var jo så også gearfabrikant. Så hvis nogen skulle, så var det dem? Ja. Den der, det er så efterfølgeren, den hedder Booster. Det her, det er så også en benzinudgave med en Volvo B18 motor i. Så den har jo cirka 40 heste. Den kunne så også fås med dieselmotor. En 3-cylinder motor, som Volvo har været i England og købe licens til i hvert fald. En Perkins motor. Og den blev rigtig populær. Det er jo den samme, som det var i Massey Ferguson 135 og også i 35 diesel. Oplever du næsten altid, at fabrikkerne laver både en diesel- og en benzinudgave? Du har nævnt det ved mange af typerne. Ja, for de her, den benzin, der, det er jo specielt til det danske marked. Nå, okay. Igen det, fordi vi havde det blå benzin. Ja, det var det. Og så den næste her, det er en Volvo T25. Den er så lidt ældre end de andre. Den er udviklet i 1946. Og den der, det er den sidste årgang, det er en årgang 59. Det er en, der passer godt på den. Den står godt nok flot. Nu kan vi så vende tilbage senere, for det er min. Der ramte vi lige plet. Det var godt, Hans. Jamen, fortæl endelig nu, når vi står ved den. Vi vil meget gerne også høre lidt om din historie. Jamen, skal vi have hele historien nu, så den kan da sættes ind på senere tidspunkt. Jamen, det bestemmer du. Ja. Den havde jeg kendt fra, den var ny. Rakendt, ja. Fra den dag, den blev leveret, købte min far i 1959. Og det er lige gammel, kan jeg forstå. Og der er sluttet på hånden. Hold nu op. Så du var der den dag, den kom? Det var jeg, ja. Der var jeg 7 år dengang. Hvad kan du huske? Jamen, jeg kan huske, at det kom. Den skulle jeg ud på en længere køretur, fordi den er købt i Kælerup syd for Viborg. Og så skulle den til Hobro og synes, fordi den skulle synes i den politikreds, hvor den skulle køre. Og så var det så 12 km fra Hobro ud til ejendommen. Og det var i februar måned, og det var uden førerhus. Og det var vinter i gamle dage. Så der var varm kaffe og varm sko til ham. Der. Yeah. Men jeg kan huske, prøvepladen den blev taget af uge i gården, og så den runde grønne nummerplade den blev skruet på. Yeah. VV70. 138. Det kan du huske nu. Ja. Hvad afløste den? Hvad havde I inden den? Jamen, det var så i fællesskab med naboen, at de havde en Algaia dieseltraktor, som naboen så beholdt og købte den halvpart i. Så den her traktor dig, I er rigtig gode venner? Det er jeg. Den startede ret hurtigt at køre med. Ja. Med en trætlås på koblingen, for at kunne nå at træde den ned. Ja. Og man må have været lidt stolt, da den kom hjem til jer. Ja, det er. Men I har også passet den. Nu kan vi jo lige så godt tage det. Hvad kræver det at holde sådan en traktor? Altså når den rigtig er plader til imod, og kan man så sige, at det gør vi en anden dag, eller vasker man med det samme? Altså den er så kørt i landbrug fra 59 til 75 på cirka 30 tønder land. Så fik den så en afløser og blev brugt lidt som hjælpetraktor. Motoren der var slidt. Ja. Skifter man aldrig motor i sådan en, så kører man. Nej, man kan reparere motoren. Reparere. Og det havde jeg så også gjort, for den er så restaureret i 1991-92. Så der har ligget rigtig mange timer. Ja, det er gået en del fritid med det. Ja. Men den var færdig lige til vi startede museet i 1992. Perfekt. Ja.
fem fremadgående gear og et bakgear. Og ellers så har den specielt ved den her, den har magnettænding, hvor man kan stille tændingstidspunkter på den her. Og det er håndgas, og der er fodspeeder, og der er lyskontakt, der er hornkontakt, der er en lyskontakt mere, og den har hanen til at lukke for benzinen og til at stille over til reservetanken. Og det der, det er starteren, der har direkte forbindelse, der er ingen relæ på. Og håndbremse. Og så har den jo hydraulisk lift. Og den har kraftoverføring, der sidder her, som man kobler til her. Så den kan trække med akselen dernede. Og så ploven, der står her bagved, den er, hører jo til trækkeren, den står også på slutsedlen. Ja, men den starter jo så flot. Den er jo klar til at komme afsted. Jamen, den er fuldt kørt, klar. Ja. Og er den flot. Hvordan faldt jeres valg så lige på Volvo? Der var jo jamen, mange... det var igen de der forhandlere, der var gode til at snakke. Og har det solgt en god en til jer? Var det lige sådan en, der levede op til det, I havde behov for? Jamen, det var den største faktor til. Da der kom grøntøster, det kørte den med. Men altså, der var den jo så på arbejde. Det kunne den lige klare. Ja, det kunne den lige, men det var nok det, der gjorde, at den blev slidt i motoren. Ja. Med den, der bliver vi desværre nødt til at sige tak for i dag, men du har jo lovet, at vi fortsætter rundvisningen her. Der er jo mange, mange flere traktorer og gode historier, så vi snakkes bare ved i program 3 her fra Ulbjerg Traktormuseum. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.